Bubble tea mælkepulver. En ny variant er lige kommet på shoppen, og den hedder Black Milk Tea. En super lækker mælkepulver, som må aldrig være mere populær som nu. Hvis du kender Classic Milk Tea fra bunden af, så er det her et produkt, som er en rigtig god, hvad kan man sige, alternativ til at blande op med et alt i et produkt. Så det eneste, du skal gøre, det er at tage noget pulver med noget varmt vand i en shaker og shake det op. Så har du i princippet en Classic Milk Tea, Black Milk Tea. Så gå ind på shoppen og prøv den af. Super lækkert.